Kirsten Justesen er en af de få nulevende kvindelige danske kunstnere, som har opnået international opmærksomhed og anerkendelse. Hun er født i 1943 og er derfor en del af den generation, der stod bag 1960'ernes og 70'ernes mange opgør med faste normer og etablerede systemer. Et centralt redskab er hendes egen krop, og værkerne er undersøgelser af en feministisk æstetik i dialog med skulpturens lange tradition. Kirsten Justesen startede som billedhuggerstuderende på Kunstakademiet i 1965. Her fik hun træning i de klassiske håndværksmæssige færdigheder og en solid viden om kunstens historie. Tiden på akademiet oplevede hun efter eget udsagn som fandens kedelig, og hun følte sig ikke hjemme i de traditionelle medier som maleri og klassisk skulptur, som hun opfattede som tynget af en lang mandsdomineret historie. Svaret på billedhuggerkunstens nutidige relevans fandt Kirsten Justesen heller ikke på akademiet. Jeg spurgte Nelle, og hvad bruger man det til? Jeg var vel sådan set godt klar over, at kundekredsen var først og fremmest bankdirektører, og det var, hvad man havde set, og hvad man kunne se, ja, alle steder, portræt af en herre. Nå, Nelle tog sit lommetørklæde op og lagde det hen over det portræt, jeg var i gang med at arbejde med. Så trak han det af, gik et skridt tilbage og bukkede for den. I stedet fandt Kirsten Justesen den samtidige avantgardes mange nye kunstudtryk og eksperimenter med mixed media langt mere inspirerende og levende. Og med skulptur 2 gik hun i kødet på den klassiske skulptur, der ofte har fremstillet en nøgen kvindefigur på sokkel. I skulpturen vender Justesen traditionen på vrangen. Hun tager figuren ned fra piedestalen og folder den i stedet sammen nede i sokkelens hulrum. Værket indvarslede ikke bare Justesens brug af mixed media, men også brugen af hendes egen nøgne krop, der fra da af blev et centralt redskab i hendes kunst. Selvom kroppen er hendes egen og afspejler hendes livssituation, er værkerne hverken selvportrætter eller bekendende. Den er lige ved hånden, og måske er jeg en doven billedhugger. Det var meget nemmere at sætte sin egen krop i spil, plus at det jo så er kunstneren selv. Min krop, den sidder faktisk her, men det andet er jo et billede af en krop. Ja, det er jo nærmest en kunstkrop. I perioden 1968-70 var Kirsten Justesen og 14 andre mandlige og kvindelige akademielever aktive i Kanonklubben, som i foråret 1970 fik pressens opmærksomhed, da de kvindelige medlemmer arrangerede udstillingen Damebilleder. Det var den første feministiske udstilling i Danmark, og den bestod af live-tabloer og aktioner, hvor kunstnerne selv optrådte i traditionelle kvinderoller, som for eksempel luderen og skønheden. Udstillingen var sammenfaldende med den første større offentlige rødstrømpe-manifestation i Danmark, og de to gruppers arbejde influerede afgørende hinanden. Splittelsen mellem arbejdsliv og familieliv var højaktuel i 1970'erne, også for Justesen, hvis atelier, som hun selv formulerede det, i denne periode lå mellem køkkenet og børneværelset. Hverdagens udfordringer som både husmor, hustru og kunstner afspejledes tydeligt i hendes værker, såvel som i hendes senere beskrivelse af midt-70'ernes dagligdag. Tørrer babyen, tager puderdåsen, drysser puder på babyen, tager en ny ble, lægger bleen på osv. Og så tager man medisterpølsen eller oksestegen, pakker den ud af papiret, snitter i den, drysser salt på, tænder for ovnen. Eller hvis man skulle gå hen og blive fuldstændig ude af sig selv og få tvivlelse over tilstanden som husmor, at man så tager oksestegen og lægger ned i vuggen og tager babyen og lægger på stegepanden. For det er faktisk den samme ballet, man foretager sig hver eneste dag. Det var det, jeg mest lavede i 1975. I 1980 tog Kirsten Justesen til Grønland på et 6 måneders ophold. Paradoxalt nok som medfølgende hustru. Her fandt hun sit nye materiale, isen, der de næste mange år skaber form og materialemæssig kontrast til kroppen. Den fascination af det næsten mytologiske fænomen, et isbjerg, har jeg altid haft. Jeg glæder mig sådan til, at jeg engang skulle komme til at se et. Hvordan det i virkeligheden ser ud. Fordi det er jo nogle ting, der forsvinder.
De smelter jo. Eller fryser fast, fryser sammen med nogle andre. Så isen, og det laver man jo ved hjælp af vand og frysere. Det kan man jo sådan set selv forme. Det er jo meget nemt. Og så smelter det. Smeltetid. Det er jo et samarbejde mellem menneske og is, kan man sige. Et fænomen. En metamorfose. En forandring fra et materiale til et andet, som tager sin tid. Den tid, det tager, det afhænger af, er det inde, er det ude, hvor trækker det fra. Og det har været en rigtig sjov leg med smeltetiden. Selvom Kirsten Justesens udtryk altid er avantgardens, bygger hendes værker samtidig på de klassiske håndværksmæssige færdigheder, som hun lærte på akademiet. Traditionen vendes på vrangen, og hun søger i stedet at beskrive objektet ved dets omkreds. For eksempel ved at fortælle en historie om en ting, der ikke er til stede. Jeg opfatter mig selv som en billedhugger. En, der arbejder med tre dimensioner. Og hvad det så er, jeg udforsker, eller det, jeg er så privilegeret, at jeg har besluttet mig til at lede efter. Ja, det ved jeg måske ikke engang rigtigt, hvad er. Men man kan sige, det objekt beskriver jeg ved dets omkreds. Og den omkredsen kan bestå af, jamen det kan være altså anledningen, det kan være site-specific, det kan være et nyt materiale, det kan være et værktøj, det kan være sproget, det kan være ord. Den omstændighed, hvor der er noget, der sætter i gang.